Det, som vi gerne vil vise opstilling af her, det er vores Isabella Sunshine Plus soltelt, som faktisk ikke er ret svært at stille op. Sunshine her er 2,5 meter i dybden, og så passer den ellers i længden på campingvognen. Hvis man skal hjælpe sig selv, når man skal stille teltet op, så tager man lige sin Aquatex imprægneringsspray, som ligger i gaskassen. Det er uundværligt, det burde alle have liggende i deres gaskasse. Så tager man lige her på sprayflasken her, og så sprayer man lige skinnen her op og rundt i rundingen. Og man kan i princippet fortsætte hele vejen rundt, hvis man vil, men nu nøjes vi lige med at gøre det her i den ene side. Så Aquatex imprægnering, der kan man i hvert fald hjælpe sig selv. Det første vi gør, det er, at vi lægger stængerne ud, der hvor vi skal bruge dem. Midterkrydset har vi først her, som vi selvfølgelig ligger i midten. Og ellers kan man sige, det er med carbonstænger, Sunshine Plus'en her. Og det er jo et solsejl, så selvfølgelig er det lette carbonstænger. Og det er med Isafix-beslag, så gør, at det er let at spænde stængerne, når man skal sætte dem op. Og som på alle andre Isabella-stænger, jamen så de her plastikbeslag eller plastikhjørner og midterkryds, der sidder på, jamen de kan skiftes ud, og der er ikke lim på, så man kan simpelthen lige vride dem af, hvis man lige skal skifte en plastikstang eller en plastikhjørne her, fordi man har knækket pikken eller hvad der ellers kan være sket. Men vi starter simpelthen med at lægge stængerne ud, der hvor vi skal bruge dem. Der var midteroverlæggeren. Og så har vi med vores bagnetkobling i den ene og en krog i den anden ende. Og det er overlægger, og der lægger vi simpelthen en her ved midterkrydset. Og så har vi ellers en stang her med en bagnetkobling og en krog i hver ende, har vi hver side, og så har vi vores hjørner i hver side. Og hvis man lige skal sige, at hjørnerne, de er faktisk mærket med, hvis man kigger rigtig godt på et R og et L, og det betyder selvfølgelig right og left, om man skal bruge den i højre eller venstre side. Og R'et, det betyder simpelthen, at det skal ligge her i højre side. Og når vi snakker højre og venstre side, når vi snakker opstilling og fortelt, så snakker vi om, når vi står uden for teltet og kigger ind på teltet. Så her har vi højre side. Så nu har vi lagt stængerne ud, der hvor vi skal bruge dem. Der er ikke så mange stænger til sådan en Johnson, det gør også, at det er hurtigt at stille op, og det er også hurtigt at pille ned. Så har vi ellers teltduen her. Og der er det tit en fordel lige at være to. Så vi har en, som lige sidder hernede og putter teltet ind i skinnen og sørger for, at den rammer i udskæringen på campingvognen. Og så lige snart man lige har fået den op i rundingen, jamen så har man, kan man lige begynde at trække lige stille og roligt for lige at hjælpe hinanden. Sådan der. Så kan jeg begynde at trække, mens Jon han bare holder den ind til udfræsningen på campingvognen. Og så går det ellers sådan forholdsvis let og elegant. Og her når jeg trækker, så har jeg ved her ved syningerne her. Fordi ved syningen, det er det stærkeste sted på teltet. Så der sker ikke noget ved, at vi rykker her, fordi at, der er noget at rykke i. Og så trækker vi ellers her, går det lige så fint herovre af. Sådan. En god idé lige at rette teltet ud en gang imellem, så er det lidt lettere. Sådan her. Og så er vi ellers ved at være igennem. Nu siger jeg sådan. Så tror jeg, vi vil være der. Og så måler vi ellers lige her i begge sider. Der sidder jo sådan en reguleringsdrop her i hver hjørne, som gør, at det ligesom er baghjørnet på teltet. Og der kigger vi lige ned, hvor vi nu har den rigtige afstand til jorden. Holder vi den lige ud der, hvor vi mener, at den skal være. Og så skal vi have cirka de her 12,5 cm ned til jorden. Og det har vi nok cirka her. Så går vi lige over i den anden side og kontrolmåler, at vi har nogenlunde lige langt ned til siden i begge sider. Sådan der. Det næste vi skal gøre, det er, at vi skal have sat vores fix-on-beslag på. Og der er det en god idé at have et trappetrin eller en stige eller et eller andet, fordi at, der kan godt være langt op til skinnen. Så her der har vi tre fix-on-beslag, som vi skal bruge til sådan et telt her. Og den første sætter vi her i midten, hvor vi lige kigger her, så vi har sådan nogenlunde den sætning i midten. Sådan der. Og så går vi jo ud i begge sider og sætter den sådan lidt op i rundingen på campingvognen her. Sådan der. Og vi gør det samme i den anden side. Sådan her.
godt op i rundingen på kammeren. Vi sætter den ikke hernede vandret hernede, vi sætter den op i rundingen, så den kommer op og får fat i tagduen og hjælper med at løfte siden her, så vi får en ordentlig opspænding på taget. Og så er vi ellers klar til at begynde at sætte stænger op nu. Sætter lige stigen udenfor. Og så starter vi med midterkrydset, som vi kører igennem pikken her. Og nedover. Det der så er lidt specielt her ved Sunshine kontra de normale telte, der har vi normalt faktisk de her E-stænger her har vi monteret heroppe i. Men her på Sunshine, så har vi en lomme her, og det er selvfølgelig fordi vi ikke har nogen fronter på teltet. Så sætter vi den simpelthen igennem lommen her og så op til midter krydset. Sådan. Første stykke først. Så tager vi den næste. Sådan der, og så fanger Jon den lige heroppe ved midten. Sådan der, og så venter vi lige med at sætte resten her på, til vi skal montere stængerne. Så tager vi lige den anden her, der er på meget det samme måde. Så har vi også lommer herovre på den her side. Det kan godt drille lidt nogle gange, men hvis man lige tager det stille og roligt, så plejer det at gå. Sådan der. Så har vi den næste. Sådan der. Og så kører vi ned hele vejen igennem her. Så vi kommer op og får den sat i midterkrydset deroppe. Sådan der. Og så har vi lige midteroverlæggeren, som vi lige monterer også. Sådan der. Og den spænder vi simpelthen bare alt, hvad vi kan trække nu. Der er ingen grund til at spænde den senere, når vi får den op, og vi ikke kan nå den. Sådan der. Så nu har vi sådan set... Nu står teltet, kan man sige, sådan lidt for os lidt selv. Nu har vi god arbejdshøjde ud til hver side, og vi har midteroverlæggeren i her, som holder selve teltet. Og så arbejder vi ellers til både højre og venstre side her. Hvor vi lige tager det sidste stykke af stangen her og kører igennem lommen her. Sådan der. Og så har vi vores kryds, eller vores hjørne, som vi lige sætter i her. Stangen går simpelthen bare i her, så op igennem hullet her. Og hvis man lige kigger her i hullet, der sidder faktisk monteret sådan en plastikring her, som vi kalder aquastop. Og det er simpelthen, eller dropstop hedder det, undskyld. Og det er simpelthen for, at man undgår, at der kommer vand ind i teltet. Hvis den her plastikring, den ikke sidder her, jamen så kan der komme vand ind ved korseringen her. Så det er rigtig vigtigt, at man lige sørger for, at når man sætter pikken igennem, at man lige er opmærksom på, at man ikke vrikker den her plastikring ud. Sådan der. Så kan vi lige hæve stangen en lille bit smule mere her. Sådan her, og så kan vi ellers lige spænde den her. Så vi har lidt spænding på den, og så skal vi have sideoverlæggeren monteret også. Det gør vi her. Ud til fronten. Ind i hjørnet her, og så drejer man lige kvart omgang, og så spænder vi ellers. Og så skal vi have den her spændt også, så vi får fin spænding på. Så det næste, så skal vi have hævet stængerne op. Og der har vi en fodstrop her, som vi skal bruge. Og når vi har jævnt terræn, som vi har her, så bruger vi strop nummer 1. Hvis vi nu havde lidt ujævnt terræn, så kan vi bruge enten strop nummer 1, eller hul nummer 1 i stroppen, eller hul nummer 3. Man sætter simpelthen i midten her, og så kan man se på benet her, der er ligesom en flad side her, og det er selvfølgelig meningen, at fodstroppen skal være her. Så en fod på, og så kan man lige stille og roligt hæve den op her. Sådan her, og så spænder man lige godt til. Og så spænder vi lige, vi drejer den lige rundt her, sådan der. Så spænder vi lidt beslaget til her, og det gør man så i henholdsvis højre og venstre side også. For så har vi en rigtig afstand ned til jorden, så når vi begynder at plukke, så har vi den rette afstand til jorden, så vi får træk i gummistropperne hele vejen rundt. Sådan der. Og det man kan se det her, det er, at når vi har den i det midterste hul, jamen så har vi cirka de her 12-13 cm ned til jorden, og så får vi rigtig, rigtig fint træk i de her gummistropper her. Sådan her. Og så tænker jeg lige, at vi lige spænder efter, bare sådan lige for en sikkerheds skyld. Vi skal lige være sikre på, at vi har godt træk i her. Jeg tager sideoverlæggerne først. Sådan der. Front over frontstangen her, og det samme gør vi over den anden side. Sideoverlægger. Spænder vi alt, hvad vi kan. Sådan der.
Og så tager vi frontstangen også. Sådan der, den er rigtig fint spændt. Og så har vi faktisk opstillingen på teltet nu. Det som vi så skal næste som næste, det er at vi skal have plukket teltet. Og der starter vi altid ved de bagerste hjørner, når vi plukker. Så vi lægger lille pluk ud her, hvor vi skal bruge dem. Sådan der. Og så tager vi ellers baghjørnen her. Trækker vi godt ind mod campingvognen, så vi får tusluttet tæt. Og det som man så lige kan kigge på, det er, hvis man kigger her om bagved, der på den her, der sidder bag ind mod campingvognen, der er sådan en grå streg. Den skal helst være sådan nogenlunde vandret. Fordi hvis den er nogenlunde vandret, så får vi en rigtig fin afslutning på hjørnet inde i campingvognen. Det viser jeg lige om lidt. Og så tager vi ellers her og slår den i jorden. Og her er lidt blødt, men det går vist alligevel. Sådan der. Og så tager vi fronten herude. Trækker den godt stram. Så vi får en fin ind her. Sådan her. Og så plukken i. Sådan. Og så vil jeg lige vise jer herinde ved vognen. Så skal vi lige have en pluk med ind. Det er jo det her hjørne her, vi skal have en rigtig fin afslutning på. Og det grå bånd, jeg snakkede om, det er det, der sidder her. Det er faktisk det, der sidder her. Når jeg nu har den sådan nogenlunde vandret her henad, jamen det gør jo så også, at når jeg plukker, så får jeg en rigtig fin afslutning og et rigtig fint hjørne her. Her kan man så vælge at slå plukken her ned igennem græs, eller det her grå understykke her, eller man kan køre understykket til side. Sådan her, men godt ind mod vognen, så man får sluttet tæt her. Når man så ikke ønsker at slå hul i det, jamen så lægger man det selvfølgelig bare lige rundt her, så godt som man nu kan rundt om her. Så kan man lige sætte et par plukker i her, for man får det til at sætte ordentligt. Og så kan man ellers sige, jamen sidst, så skal vi bare slå de sidste plukker i. Og rækkefølgen her, det er sådan set ikke så vigtigt. Det vigtigste er, at man får baghjørnet og så fronthjørnet, og så kan man ellers tage de sidste her henad. Det som man gør ved lynlåsene, for at skåne lynlåsen, der er altid to stroppe her. Så trækker man den ene vej her. Sådan her. Og så trækker vi den anden her ud over. Og det er den med det hvide bånd, vi trækker ud over lynlåsen. Og så holder vi ligesom lynlåsen sammen, så ikke står og træk i lynlåsen hele tiden. Sådan der. Og så har vi, kan man sige, lige fronten, som vi heller ikke har plukket endnu. Så tager vi lige tæppet her og kører ind, så vi ikke ødelægger det. Og så har vi ellers sådan rimelig lige deromkring. Sådan der. Og igen har vi en rigtig fin afstand til jorden her. Kan man se, at vi får rigtig fin træk i gummistroppen, når vi begynder at plukke her. Og det gør vi jo, fordi vi har fodstroppen her, hvor vi har brugt hul nummer 2. Sådan der. Og den anden side. Sådan. Så har vi faktisk til Isabella Sunshine Plus op. Længere tid tager det ikke, og vi har tæt slutning ved campingvognen her hele vejen rundt, fordi den kører i skinnen hele vejen rundt på campingvognen. Så det er sådan, du stiller dit Isabella Sunshine Plus solsejl op.